kartonbranchen i øjeblikket. Og så den populære Paul Schokkemølle og Deister, sidste års vinder. Og denne gang kan han ikke ride forsigtigt. Her må der satses for at slå tiden 48,27, eller i hvert fald slå Frymandstid på 48,44, så der kan blive vesttysk dobbeltsejr. Man har skuffet her i aften i år i Rosepreis der Nationen, hvor Vesttyskland kun blev nummer 4. Så nu satser man på det individuelle. Denne gang. Det er et voldsom indvirkning. Og her hurtigere en whipping. Det bliver snævert. Også for snævert. Ja, med den nedrygning så hjælper det jo ikke Schokkemølle og Deister, at de får hurtigste tid. 46,29, bortset fra den, ligesom på de andre, med fire fejl tæller til placeringen om præmierne og rækkefølgen. 46,29. Mærkeligt nok, så er det sådan et åbent spring. Det er tit sværere end en stor, solid mur. Det er svært for hesten at bedømme, når der kun ligger sådan et